Velkommen til denne læringsvideo, hvor vi vil gennemgå curtain walls og hvilke funktioner og hvilken udformning man kan lave med glassystemer i Revit. Her ser vi fire forskellige glassystemer, der er prædefineret, som ligger i templaten. Vi har en, hvor vi bare har en helt glasplade, så har vi en, hvor vi har en ramme omkring, og så har vi en, hvor vi har to inddelinger, der kører på langs, altså horisontalt, og så har vi et facadesystem med forskellige inddelinger, eller med de samme inddelinger. Vi tager lige allerførst og sletter de tre af dem her, sådan, så vi bare har en tilbage. Og så går vi ind i vores opstalt, sådan der, og her kan vi se vores glas. Måden, man arbejder med, hvad hedder det, curtain walls på, er, at man kan lægge sin grid ind, som det passer ind. Man går op under Home, og her under Curtain Grid, klikker man på ikonet, og her kan man vælge forskellige segmenter, om man skal køre hele vejen igennem, eller man skal have en enkelt segment. Nu vil vi prøve at køre lidt med begge dele. Vi starter med at sige All Segment, og kører cursoren ud til siden ned, og så kan vi se, at vi får en stiplet streg. Hvor det er sådan, at vi kan lave en grid, der kører hele vejen igennem. Tager vi cursoren op i toppen eller ned i bunden, vil vi se, at vi kan lave grid-inddelinger. Sådan der. Og nu kan vi se, at vi har delt vores curtain wall op i 9 felter. Og her har man så efterfølgende mulighed for at vælge sine felter på tabulatoren, indtil man fanger sin linje. Enten så kan man skrive den afstand, man vil have, eller man kan bare træk i gridden, som det passer ind. Hvis vi går ind i vores opstalt igen, har man mulighed for at arbejde med gridden her, hvis ikke man har den til at køre hele vejen igennem. Det kan for eksempel være, at det system her, vil vi ikke have den midterste, og så kan vi gå ind og så sige add or remove her, sådan. Og så vælger vi vores grid, og der hvor du har musen i det felt, der vil din, hvad hedder det, grid forsvinde. Så hvis vi går op her og trykker modify nu, så kan vi se, at vores grid forsvandt. Så på den måde, så har du mulighed for at lave din inddeling lige præcis, som det passer dig. Efterfølgende har man så mulighed for igen at gå ind og bruge tabulatoren, indtil man får fat i sit panel, og tryk på panelet, og så herover under System Panels, kan man så vælge forskellige former, det vil sige glas eller solid. Hvis vi tager en solid, vil vi få en plade i stedet for et glasareal. Der er også mulighed for at gå ind og så vælge empty, hvis det er sådan, at den skal være helt tom. Sådan der. Og her kan man lave forskellige fyldninger, alt efter hvad man ønsker. Du kan også sætte en stump væg ind, sådan der, i stedet for. Så på den måde så har man mulighed for at fylde sine felter ud med forskellige objekter. Vi går lige tilbage igen, og så tager vi lige og vælger vores glas. Sådan der. Sådan. For at sætte rammer omkring vinduet her, vælger vi funktionen Volume Top. Sådan her. Og her kan vi vælge og så sige, at vi bare tager enten hvad kan man sige, en volumes ad gangen. Sådan her. Hvis det er noget, man vil styre. Eller man kan vælge at så sige All Grid Lines, så klik på hele ikonet, og så får alle sine grids, så volumes. Hvis vi så suger lidt ind, sådan her, så kan vi se, at hvad kan man sige, den volumes her, den bryder de to der, og hvis man klikker på sin volumes, har man en bitte ikon i hver ende her, og ved at klikke på det ikon, sådan, har man mulighed for at styre, hvilken en, der skal være gennemgående. Vi skal lige have fat i ham der igen. Sådan der. Sådan. Så på den måde, så kan man styre, hvilken en af rammerne, der er gennemgående i sin curtain wall. Hvis så vi har en, går lige ind i stueplan her, og så tager vi lige og tegner en væg. Sådan. Sådan her. Sådan. Så får vi en lille advarsel om, at der er to vægge ind i hinanden. Men hvis vi klikker på vores curtain wall her, og går ind i Edit Type, har man mulighed for herinde,
hvor det er sådan, at den kan skære automatisk ud i væggen. Det vil sige, at hvis vi vinger den boks her af, sådan der, og siger apply, og så siger OK, så kan vi se, at hvad kan man sige, væggen, eller vores curtain wall, der skår ud, og hvis vi går ud i 3D, her kan vi se, at vores curtain wall automatisk har ligesom lavet et hul i sin væg. Og nu har man mulighed for at trække sin curtain wall, hvis det er det, man vil. Og vi siger delete elements, sådan. Og I kan se, at vores væg, den følger med. Så på den måde kan man hurtigt lave, eller redigere i sit design. Vi tager lige og sletter væggen her igen, sådan. Ligesom som væggen, så fungerer curtain wall på samme måde, at den fungerer på typen herovre. Så det vil sige, hvis vi tager en væg eller en ny curtain wall, som også hedder glas, og tegner igen, sådan her, så vil vi kunne se, at vi bare har en helt normal glasflade. En anden måde at gøre det på, sådan at man ved, at det er den samme, man får hver gang, det er ved at klikke på den, og så sige edit type, og duplicate, og så kan vi kalde den 2, sådan der. Så ved vi, når vi ændrer den, så er det kun nummer 2. Så har vi mulighed for her at så sige, okay, vi skal have nogle vertikale grids, og vi har en afstand på 1500, apply, skal vi lige se her, sådan. Så kan vi se, at så laver den automatisk inddeling på 1500. Vi kan også vælge at så sige horizontal, fix distance, vi kan så sige per 500, det er det, vi vil, sådan der. Så kan vi se, at så deler den så automatisk ind på 500. Og lige så vel som før, har vi mulighed for at gå ind og tilføje en volumes. Vi kan tage vores, den der, sådan der, og skal vi lige have den der. Sådan der. Sådan. Og det samme går så gældende på den horisontale. Men her kan I se, at her har vi mulighed for, så næste gang vi nu vælger vores væg, som hedder glas 2, kan vi se, at den samme inddeling gør sig gældende. Og den kører den der helt op til 18 sal. Så den tager vi lige og sætter ned til første sal, så de er ens. Sådan. Så på den måde, så kan man styre sin typer af væg, ligesom med andre vægge, og man kan lave sin helt egen inddeling ved at bruge de værktøjer, som ligger herude. Når man bruger de værktøjer, der ligger herude, til at definere sin curtain wall, skal man huske på, at så er det kun den enkelte væg, som man arbejder med, og ikke helt systemet.